Peter Løvenkrantz er begyndt som cheftræner for OB's U19-ligahold. Ja, det er fantastisk. Det er dejligt at komme og se det setup, der er på professionelle klubben er, og den måde, de arbejder på. Det var en af de ting, der trak mig rigtig meget til jobbet. Det var det professionelle setup, der er her i klubben, og de mennesker, der er i klubben, der kender nogle stykker. Og, det er jo rigtig, rigtig fedt at tage den beslutning og komme her. Og, ja, det har været nogle gode første dage. Han skal selvfølgelig ind og bidrage med at udvikle den enkelte spiller. Altså, det er jo altid der, det hele starter. Så det er ind og lære den enkelte spiller det, der skal til for at komme igennem nåleåret op til førsteholdet. Og også lære at begå sig på førsteholdet og blive en profil på førsteholdet. Og så skal han jo også have et U19-hold til at fungere. Vi kan også rigtig godt lide at skabe nogle resultater på U19. Lige nu ved jeg godt, det ikke er så godt, men det er jo det, vi arbejder på, og der synes vi også bare, at han har en rigtig god profil. He played himself an international career in many countries, so he got some experience, but also he worked with younger players in a different country. He got the pro license, so he brings everything to work, especially with the younger ones in training, but also if the older players, the more experienced players in our first team. Nu har jeg også selv været cheftræner i fra Marmar og har været ungdomstræner i 4 år i Rangers, hvor det er en af de bedste akademier i Europa. Så jeg har noget erfaring med hensyn til at drive det U19 for eksempel her, den her overgang på reserveholdene, og så også med omkring førsteholdet. I OB bliver den tidligere landsholdsspiller som cheftræner for U19-ligeholdet også en del af trænerstaben omkring førsteholdet. Det betyder, at vi rykker akademiet endnu tættere på førsteholdet. With the role of Peter now to be head coach of the under-19, but also step on the pitch and be part of the training, be part of the discussions, be part of the talks and the meetings around the first team. That was really the initiative we took to really align the under-19, the academy and the first team to get even closer. Yes, there we go! Great movement! Han kommer til at træne alle træninger med akademiet. De træner 5 gange om ugen, og dem kommer han til at stå for. Og så derudover kommer han til at være anden assistent omkring førsteholdet. Og især selvfølgelig med fokus på mange af de her unge spillere. Og der kommer han til at træne med førsteholdet 2-3 gange om ugen. Så kommer han rent fysisk også til at dele sig lidt, hvor han kommer til cirka halvdelen ugen at sidde på akademiet, og halvdelen ugen at sidde over i Børge Bakhuset, hvor førsteholdet holder til. Jamen, det ser meget frem til også at arbejde med nogle dygtige spillere på førsteholdet. Det er fedt. Det er fedt at være inde omkring dem også. Det er selvfølgelig her et hårdt arbejde, der skal både have U19, men også at arbejde med førsteholdet. Så det er lige med at finde balancen i starten, lige til at vende mig til det hele. Men jeg ser frem til at arbejde med førsteholdsspillerne også og prøve at hjælpe klubben så meget som muligt.